Jeg har været med i netværket i lidt over 2 år. Til at starte med var det jo særligt sådan en strategisk problemstilling, vi skulle til at komme i gang med en masse udfordringer. Det var helt klart noget, man kunne bringe op i plenum og ligesom få noget sparring på. Så det godt var det ikke sådan, det blev løst og sagde, at det skulle lige være sådan der. Man fik en masse inputs til, hvad skulle man overveje, hvad skulle man have med. Og da det så blev mere konkret og blev sådan konkrete anvendelser, der havde vi faktisk kontakt til flere individuelle i netværk og fik dem ud og fik diskuteret, hvad kunne vi gøre, hvordan kunne vi sammensætte det. Så det gør jeg. Det at få noget sparring og noget høj kvalitet information lige præcis inden for AI, gør det lettere at sådan eksekvere på det og få det til at virke i praksis.